det er også. Det betyder side. Det er fordi man lægger sådan, man skal trække sådan lidt op på siden. Og når man kigger på det som en scoring, så er det også fordi man lander på siden, så får man 5 point i scoring. Prøv at samle benene op, så du sidder op på knæ. Kan man godt det holdegreb der? Det er fint. Hvis man lægger vægten ned på samtidig med man sidder der. Så kan man godt. Super. Jeg skal se 2 vendeteknikker. Jeg har ikke set. Og der er et helt frit bad. Nu har du jo en rigtig flink makker, ikke også? Nu leger vi det i kamp, og så laver du den lige en gang til. Og så tager du lige ved ham, fordi det går lidt stærkt, når det er kamp. Fordi ellers så smutter han jo væk fra. Har du en mere? Nej, en mere. Ja, det må gerne. Ja. Prøv lige at lave det en gang til, og så få benet ind første gang. Helt ind i armhulen. Det er lige meget. 2 gange i ukigoshi og 1 gang i moto. Jeg faldt en af, men vi kan se ikke bruge. Brug den der. Ja, inden det. Trækker det dernede og trækker den op mod dig. Så kan den ikke gå i brug, så tager du alt hans power. Godt. Der er noget, der hedder din ude kusushi, okay? Du klammer ved det her blandt. Jeg har kassen.